Lotte Heise her, og jeg vil gerne lave en tur til Leipzig. Og det har jeg tænkt mig at gøre den 11. til den 14. april sammen med Peter fra koncertrejsen.dk. Og det er fordi, at jeg var i Leipzig i november måned og hørte Gewandhausorkestret i Oper Leipzig, og jeg døde en lille smule indeni og tænkte, det bliver jeg nødt til at dele med nogle flere mennesker. Så derfor så har vi lavet en tur, hvor vi startede med at gå ind i Gewandhausorkestrets fine lokale koncerthus, er det jo faktisk, og høre Verdis monumentale Requiem, hvor man kan høre Verdis utrolige operaagtige musik blandet med de store messer fra Mozart og Brahms' tid. Faktisk var det sådan, at den meget berømte dirigent Hans von Bülow, han sagde, at det her, det er operamusik i kirkeklæder. Og så er det selvfølgelig gode sanger, naturligvis, når jeg er med. Og hvem dirigerer? Det gør Franz Welser Möst. Ham har jeg set det rigtig mange gange dirigere Wiener Philharmonikerne til nytårskoncerten. Og der er nemlig et sammenfald mellem Wiener Philharmonikerne og Gewandhausorkestret. Det er den store, gamle, fine, ædle centraleuropæiske klinge, hvilket vi kommer til at opleve endnu mere dagen efter, hvor vi skal høre Richard Strauss' opera Der Rosenkavalier. Rosenkavalier er simpelthen de få operer, der både er morsom, ender lykkeligt, og så er der også det finurlige tenorarie i første akt, og man har en fest. Og det er noget kanonmusik. Og der skal vi høre Christoph Gersholt dirigere, det er ham, der er blevet chef for Copenhagen Phil. Og så skal vi lige huske, at hvad er det en operaen slutter med? Operaen slutter med de mest berømte, smukke, lykkelige tassetter i hele verden i operaens historie. Haps mir gelobt, Marie Therese. Det bliver ikke større. Vi ses.